Hej, jeg hedder Emma, og jeg er designlærer på Sukkertoppen, og jeg skal hjælpe dig lidt i gang med det her alfabet, som du skal lære at tegne og designe i Sukkertoppens designkonkurrence. Du har hentet Illustrator, og du har hentet det her grid her, som du skal bruge for at designe alfabetet. Og så tænker du måske først, at det er et kæmpe arbejde at designe et helt alfabet. Og det er også et ret stort arbejde, men der er også nogle ret gode genveje. Og nu skal du jo ikke lave et alfabet, som skal bruges til politiet ægte om 3 måneder. Det er en skoleopgave, hvor du har mulighed for at øve dig og lege og eksperimentere, og til med få installeret en skrifttype, som du faktisk selv kan bruge. Så udnyt tiden og få lavet, prøv at se om ikke du kan få lavet noget, der er sjovt, du kan bruge. Så der er et godt trick til, hvordan man kommer i gang. Og det er, at man kigger på det, jeg har stående her. Rækkefølgen. Man skal ikke bare begynde at tegne A'et, og så B'et, og så videre, så videre, så videre. Først, så tegner man D'et, og så bruger man det samme bogstav til at spejlvende til B'et, P'et og så Q'et. Og så har man allerede tegnet 4 bogstaver. Og det er ret vigtigt, at man har ligesom en idé til alfabetet, som man så genbruger til alle bogstaver. Det vil sige, man skal ikke have 28 og 29 helt forskellige bogstaver. Man skal have en idé, og så kopierer man den. Så nu kan I se, nu har jeg tegnet noget her. Det vil jeg så lige prøve at slette, så jeg kan gøre det sammen med jer. Her har vi skabelonen. Og nu skal det bare lige gå lidt hurtigt det her, men jeg bruger pentool til at tegne et B, som ser sådan her ud. Det skal være sådan lidt anderledes, men alligevel ikke helt underligt. Og nu kan I se, nu har jeg ikke fået gjort sådan, så at nu har jeg ikke fået rettet det sådan, så jeg kan ikke se indeni. Sådan der. Så nu skal jeg lige herover, og så skal jeg klikke på den her hvide, og så skal jeg fjerne det her, sådan så at der er ikke noget, den er ikke udfyldt formen, der er kun en streg. Så vil jeg også gerne lige lave en hvad skal jeg sige? Jeg tror bare, jeg gør sådan her. Det her er mit fuldstændig perfekte B. Så trykker jeg grupper, så jeg er sikker på, at det er en form. Ctrl G. Og så trykker jeg Ctrl C, og så hiver jeg over til D'et. Nu skal jeg lige fjerne det her andet, jeg havde stående. Så trykker jeg Ctrl V, så kommer det ind. Men jeg skal lige have vendt om. Det gør jeg så oppe i objekt, transformer og spejling. Yes. Så sætter jeg det op her. Yes. Og så zoomer jeg ud. Nu skal jeg hen til P og Q. De er heldigvis lige ved siden af hinanden, så det er rimelig nemt. Jeg havde jo lige noget stående her, som jeg lige skal slette. Yes, så trykker jeg Ctrl V. Og så skal jeg lige have vendt det om, så nu tager jeg musen hen til hjørnet. Og så med Shift nede, kan jeg ligesom få det placeret helt lige. Bogstavet bum. Og så skal jeg lige have et til. Det hiver jeg herover, og det skal jeg jo så have spejlet.
Sådan der. Skal jeg lige hive det op på plads. Yes. Sådan der. Og så kigger jeg lige tilbage på min rækkefølge her. De første 4 bogstaver, de er helt ens. Altså sandsynligvis helt ens. Og så kommer resten af alfabetet, som ikke er helt lige så nemt, men hvor man vil kunne genbruge noget. I kan se H, N og M meget tæt på hinanden, ligesom R. R er egentlig bare sådan skåret over. Og forskellen på H og M er vel egentlig bare, at H'et skal laves lidt kortere. Et L og et I og et J og et T er også meget tæt på hinanden. Så det burde gøre det nemmere og hurtigere at komme i gang med. Så er der også det, at vi beder jer om at lave et lille alfabet, men så snart I kommer i gang med at skal prøve at skrive med alfabetet, så vil I helt sikkert få lyst til at lave flere tegn, for eksempel komma og spørgsmålstegn og punktum. Men det finder I ud af. Det er også meget rart at have store bogstaver. Det er faktisk ret svært at skrive en tekst kun med små bogstaver. Men så kan I jo så lave nogle flere, og så bliver alfabetet mere spændende. Man kan også i programmet tilføje en kursiv og en bold skrifttype, som også kan være meget rart, når man skriver, at man kan fremhæve noget med fed, eller man kan lave noget i kursiv. Men god fornøjelse med det. Vi glæder så meget til at se jeres designs. Jeg håber, I virkelig fyrer den af.